Jeg hedder Henrik. Goddag. Ja, jeg er dørmand. Sådan der. Det er bedre. Yes. Jeg er dørmand. Generelt, når man fortæller folk, at man er dørmand, eller folk ser, at man er dørmand, så er der en masse sjove stereotyper, der sådan kommer op i folks hoved. Og det første folk, de siger, nå, så er man magtliderlig, eller man kan godt lide små 16-årige piger, man lukker ind. Det er ikke helt rigtigt. Det gør vi kun, hvis de har store bryster. Udover alle de små stereotyper, der måtte være, så fandt jeg ud af, at mange tror, at når man er dørmand, så er man ikke så skarp. Man er sådan lidt tung i det. Jeg tænkte, det er ikke rigtigt. Det vil jeg gerne lige modbevise, det der. Så jeg tog så en IQ-test inde på Mensa. Og det var ikke så smart. Fordi jeg kigger på det her lort her og tænker, det er nemt. Jeg kan sagtens spille PlayStation imens. Og da jeg er færdig, der står der, at jeg har fået 74 point. Så jeg tænker, det er 74 ud af 100. Og det var så ikke tilfældet. Sådan noget lort. Ja. En anden ting, jeg får at vide, når jeg står i døren, udover at jeg er dum og grim og skal gå hjem og hvad nu jeg tror det er, at men du er dum, og du er bare irriterende, og du blev smidt ud af politiskolen. Og så bliver jeg sur, fordi det passer heller ikke. Jeg kom slet ikke ind. Ja, det er også noget fint. Så sidder vi til den prøve der, og jeg sidder og snakker med dem og siger, Henrik, vi kan ikke bruge dig. Altså for fanden mand. Voldsdom og det ene og det andet. Jeg siger, det er noget fis det der. Fordi ved du hvad, det er ikke voldsdom, det er erfaring. Konflikthåndtering. Men det mente jeg ikke, og pludselig tager de 9 kur helt af helvede til. Du kan ikke engang blive politihund. Udover det, så når man er dørmand, så er det vigtigt, at man løfter lidt jern. Og det kan jeg godt lide. Ulempen ved at løfte lidt jern er så også, at så kommer der også nogle stereotyper. Det er for sådan, at fordi du har en lille tissemand. Og ja. Problemet med at have en lille tissemand er, når man træner så meget, meget større, så kommer den til at se meget mindre ud. Og det er så også derfor, mange af os har meget små kærester. Fordi så lille hånd, så ser tissemanden større ud. Det er skidesmart. Men jeg kan så ikke så godt lide de der helt små. Og det er fordi, at hvis jeg nu får så en kæreste på 40 kilo, og jeg vejer 100, jeg ligger lidt. Jeg kan godt lide at sove lidt uroligt. Hvis jeg nu ruller, ja, det er så uagtsomt manddrab, hvis hun dør. Jeg vil lige sige, at det er mig, der er dørmand herinde i aften. Så hvis der er noget pis, så er jeg pisselig glad. Udover det, så synes jeg, det er fedt, når modsætninger mødes. Folk, der ikke burde passe sammen. Nogle gange, så er det bare for meget. Jeg har et godt eksempel. Jeg står i døren, og der kommer en kvinde ind, som er for mig til at lide lille Per. Hun er eddermame stor. Altså sådan en kød-Olga, altså virkelig ikke for børn. Og hun danser, eller hvad hun nu, Frankenstein, et eller andet. Og det hygger hun sig med, og det er også fint nok. Så kommer så en lille fyr ind på, 40 kilo. Og danser op ad hende. Han er super hurtig, men mega hurtig. Danser mega hurtigt. Jeg ved ikke, om han har fået eller han ikke kunne tåle. Og de står og danser op ad hinanden, og der står kemi, og de kysser lidt. Og jeg står og tænker på ham der og tænker, det er fandme godt lavet, det der. Fordi når du står og kigger på dem to, så ligner de allermest stankelben, der voldtager et æble. Og så skal vi lige snakke om et lille fænomen. Det gælder cirka 50% af os herinde, det vil sige mændene. Nogle af os har glemt det, fordi de er for gamle. Det er sådan en som Eddie. Eddie kan ikke huske det. Nogle har ikke kommet der endnu. Det er sådan en som Mads. Men det kommer du til, Mads. Nej. Nu hjælper jeg lige lidt at fortælle lidt, hvad det kommer til at handle om. Fordi det er et fænomen, vi alle sammen kender, når man er mand. Det er morgenjern. Og det er noget lort. Fordi at det første, man skal, når man står op, hvad er det? Man skal tisse. Og jeg har altså prøvet at stå sådan her og skal ramme kummen og tisse mig selv i panden, og det er noget værd lort. Og problemet er, hvis kæresten kommer ud og står, hvad laver du? Tisser. Og så finder man... Jamen det fandt jeg også ud af, men så bliver det dårlig stemning. Især hvis hun er derude. Jeg læste forresten her for, og det er godt nok en lille måned siden, det har jeg sikkert også læst, at Carl Mar Møller er gået konkurs. Hvordan kunne det ske? Den mand var jo en succes.
Men et eller andet sted respekt for det, fordi når du kan gå på tv og aviser og alle former for midler for at få se sig selv, når man ser ud som ham. Altså han ligner jo noget, Morten og Peter har lavet i Bilderberg. Altså den er jo helt der, ikke? Jeg hader ordsprog. Jeg hader ordsprog. Og et ordsprog, jeg hader, det er altid folk, de får tatoveret. Det står det. Det er der ikke dræber, der gør dig stærkere. Ja, ikke hvis du overlever og bliver kørt over af en bus. Det tror jeg ikke på. Peter, hvordan fanden du blev så god til atletik? Ja, blev kørt over af en bus i går. Så er der anden mand. Lige inden jeg slutter, så vil jeg lige fortælle det som par pipeline. Så jeg synes lige, vi skal sige skål og drikke en lille øl til sidst her. Skål! Skal I lige have en sidste meget beskidt joke? Den er klam. Ja, det er fandme godt. En 10-årig dreng, han går rundt derhjemme. Ja, det kan du godt lide. Det er i orden. Hvad hedder du dernede? Annette, hej Annette. Hvad så? En 10-årig dreng, han går rundt derhjemme. Så hører han noget pusten inden for soveværelset. Og han tænker, hvad fanden? Han er nysgerrig, ligesom de fleste andre på 10 år, så han går hen og åbner døren. Så ser han farmand godt i gang med at tage mor hårdt bagfra. Og han fryser og tænker, nej, og farmand han fortsætter, mens han kigger på sin søn. Min dreng, bare gå ud og lukke døren. Knægten han er helt forvirret og vender sig om og går ud igen. 5 år efter går faren rundt i huset derhjemme. Så hører han noget pusling inden for sit soveværelse. Han tænker, hvad fanden er det? Fordi konen er ikke hjemme. Hvad fanden er det? Han åbner døren. Ser han hans søn godt i gang med at tage farmor hårdt bagfra. Manden han fryser og tænker, hvad satan sker der? Og knægten han kigger på sin far. Ja, far. Det er ikke så sjovt, at det er din mor, vel? Men det var nok for mig. Nu skal man professionelle på nostalgien. Du skulle holde til dem. Men lige til sidst, hvad kalder man en piercing i pungen? En løgring. Ja, giv lige vores større mand en stor hånd. Det er også